skal jeg bevise det? Se disse håndjer. Ja. Sæt dem på mig. Med deres hænder på ryggen. Ja, det er en god øvelse. Holder mig i form. Klar. Tæl til tre. 1, 2, 3. Hænderne op. Det tvivler jeg på. Det kan man altså ikke. Man kan ikke komme ud af sådan nogle håndjern, som er klikket om ens armled. Metalhåndjern. De havde en pistol i ærmegabet. Bravo, Julian. Man må være forberedt på alt. Yes, videoen er splittet til en del 2. Jeg er ved at læse det her krigsblad. Det er så det sidste for den uge her, jeg har lagt frem. Jeg lægger 5 frem hver søndag aften. 5 nye pocketblad. Nu er det jo lørdag aften, så kan jeg jo nå at læse noget indtil andet indtil morgen. Altså, det bliver ikke pocketblad, det bliver noget nede fra den kasse, den her CIA her. Jeg kan ikke se så meget nu, jeg har ikke mine briller på. Tre hænderne op. De havde en pistol i ærmegabet. Bravo, Julian. Man må være forberedt på alt. Kort efter startede Roy Garson med de 2 specialister. Alt gik præcis efter planen. Så hopper de ud med faldskærm der også. Fart på. Vi skal mødes vores kontaktmand. John Lescott havde arrangeret et mødested gennem kontaktmanden. Han må snart dukke op. Han har naturligvis sin tyske officersuniform på. John Lescott gjorde sig klar til at møde de 2 mænd fra kommandostyrkerne. Men pludselig, radioen. Noget må være galt. Jeg venter ingen meddelelse nu. John Lescott tog radioen frem fra det skjulested. Skifter og lytter. Vær på vagt. Huset er omringet. Jeg tror, de har opdaget mig. Underret London, hvis de kan. Jeg må. Jeg ved ikke, hvem han er. Han må hvad? Kontaktmanden var opdaget. Skifter slutter. De er her. Pas på, at ingen undslipper. Alle udgange er bevogtet, herr løjtnant. Kontaktmanden var prisgivet og kunne intet gøre. Vi har brug for ham levende. De førte ham øjeblikkeligt til Gestapos hovedkvarter. Fast besluttet på at få ham til at tale. Besvar mit spørgsmål. De får intet ud af mig. De har en datter. De ønsker vel ikke, at der skal ske hende noget, vel? Nej, ikke min datter. En mand
kan være parat til at dø, men en trussel mod en af hans kære er værre end tortur. Godt, jeg skal tale. Lescott var allerede taget af sted. På tide at møde kommandofolkene. I det samme. Major, hvad ved I mig? Jeg er Jans datter. Han er deres kontaktmand. Tyskerne har arresteret min far. Jeg kom for at besøge ham, da jeg så dem føre ham ud af huset. Har de en meddelelse til mig, måske? Vi har ikke tid nu. Kom. Hør, unge dame. Jeg kender dem ikke. Vi må gøre noget. Min far fortalte mig om det. Vi må gøre noget. Min far fortalte mig om dem. I samme øjeblik. Pas på, tyskere. Denne vej. Ned ad baggyden. De er ude efter dig. Så har Jan talt. De har bestemt troet ham med at torturere mig. Ellers ville min far have været tavs. Tyskerne var lige hælende på dem. Skynd dem. Snart var pigen og John omringet. Halt! Op ad trapperne. Indtil nu er ellers alt gået godt. De har mistænkt min far i nogen tid. Gestapo halede ind på dem. De nåede op på husets flade tag. Vi må springe. Det er svært. Red dem selv. Kom nu, de må prøve. Nej, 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 jeg kan ikke. Jeg gemmer mig derhenne. Deres mission er mere vigtig end mig. Spring nu. Der var ingen tid til diskussion. Og han springer. John fortsatte flugten. Men hans anstrengelser var forgæves. Hande hoch, ingen nummer. Det betyder hænderne op, ingen nummer. Det lykkedes dem ikke at få et ord ud af John, men han vidste, at missionen var slået fejl. Pigen blev også arresteret. Men på basis af de oplysninger, de havde fået ud af Jan, udarbejdede tyskerne en plan og i hovedkvarteret. Hvorfor har de ikke arresteret de britiske kommandosoldater, major? Jeg tænkte, at deres chefer ville udpynse en anden plan, hvis jeg arresterer dem.
Er det ikke bedre at få vores fjender til at tro, at alt går efter planen? Hvad mener de? Lescott skulle erstatte vores officer, der leder demandoperationen. Hvorfor skulle jeg ikke indtage Lescotts plads og lade briterne tro, at han stadig er i gang med opgaven? Vi kender deres kode og sendefrekvens, så vi kan bare lade som om, at jeg har fundet den fabriksposition, som de er så interesseret i. Det er selvfølgelig falske informationer, jeg giver dem. Ikke nogen dårlig idé, major. Gå straks i gang. Mike og Julian, de to kommandosoldater, tilbragte dagen med at vente forgæves. Hvad kan der være sket? Jeg ved det ikke. Vi går tilbage til baren i morgen. Næste dag. Kan vide, om vi er heldigere i dag. Manden, der dukkede op, var den tyske officer. Det er han. Glem ikke feltråbet. I dag er det koldere end andre dage. Feltråbet overbeviste de to briter, som uden mindste mistanke antog tyskeren for at være den mand, de ventede på. Det er værre i Sibirien. Hvorfor kom det ikke i går? Er de sikre på, at alt går planmæssigt? Helt sikkert. Vær parat til i morgen. I kender planen. Vi overfalder den tyske officers vogn. I indtager ekskortens plads, og jeg er majorens. Jeg ønsker intet skyderi. Husk det. Og næste dag. Det er vognen. Klar. Skynd jer. Start vognen. Kort efter fandt overfaldet sted. Hænderne op. Ingen tricks. Den tyske major spillede sin rolle perfekt. Gør som vi siger. I vil nu blive låst inde et sikkert sted, så I ikke kan sladre til nogen. For de to kommandosoldater var den del af planen gået helt perfekt. Og kort efter bar Mike og Julian de tyske uniformer og indtog ekskortens plads. De ankom til en gammel lærerbygning. Det var her, industridiamanterne blev holdt i forvaring. Vent her, jeg går ind. Mike og Julian ventede nogle minutter. Så kom majoren ud med en mappe under armen. Han klarede den. Strålende Lescott. Et sæbeglat job, var.
Ja, og nu til lufthavnen, og gå så tilbage til jeres skjulested. Og vent der på mine instrukser. Ja, når de har lokaliseret den hemmelige fabrik. De gav sig på vej mod lufthavnen. Og der aflagde majoren rapport til sin overordnede. Alt vel, de tror, jeg er Lescott. Gå videre med missionen og giv dem så i aften den falske position på fabrikken. Vi venter, til de tror, de har sønderbumpet den. Derpå arresterer vi kommandosoldaterne. Kun Roy Garson kendte den rigtige Lescott, men hans opgave i et øjeblik var at jage et tysk bombefly. Han var midt i en heftig luftduel. Det er så en af Royal Air Force, når det er sådan en cirkel med sådan en skydeskive. Så er det Royal Air Force, men jeg kan ikke lige genkende den her flytype. Det skulle de så have skrevet i historien, at han gik til angreb med hans et eller andet navn på fly. Det er ikke nogen Spitfire, og det her det er så et tysk fly, når der er sådan et kryds og hagekors. En tysk Messerschmitt gik til angreb. Ja, så hvis det var et kampfly, så det Messerschmitt har også et nummer. Roy's erfaring gjorde udslaget. Jeg var heldig denne gang. Men ikke så heldig, som han havde troet. Hans fly var også ramt. Han begyndte at tabe højde. Jeg kunne godt lige skrive, hvad det er for et fly. Sådan nogle ting. Jeg må springe. Og da han landede, jeg er i et fjendtligt område. Må af med min uniform og prøve at nå frem til Amsterdam. I mellemtiden havde Mike og Julian modtaget deres falske instrukser, som om de var ægte. Okay, læs godt. I aften. Kort efter forlod de deres skjulested. Alt går fint. Under tiden har jeg en følelse af, at det hele går lidt for glat. Jeg bruger den her til at holde sider nede med. Jeg bruger også til at pege lidt. Jeg bruger også til at holde bladet nede, så jeg ikke skal bruge de der vægte. Så brugte jeg sådan nogle vægte før. Puttet på der, det er sådan larmer og besværligt, jeg gør sådan hver gang her. Når jeg skal, så skal jeg til at gøre sådan der hver gang. Sådan her. Se derhenne. Jeg tror, vi får besøg. Jeg overrasker ham bagfra. Lidt efter. Søger du noget, Booster? På ham. Og så går de på ham. Hvad i... Så de der vægte bruger jeg ikke sådan mere lige nu. Nogle blade gør det. Hvis blade er meget besværligt, for jeg bruger sådan mere min håndflade nu. Nu skal vi lige blade, uden at ødelægge blade her. Nej, jeg bruger sådan... Jeg bruger den her, så holder jeg bare hernede her for eksempel og læser herop. Så kan man jo se min hånd. Jeg putter min hånd sådan der, gør jeg det nu. Og så kan jeg også godt pege lidt en gang imellem. Det er sådan op og ned. Hej, det er Roy Garson, piloten. I gav mig en forskrækkelse. Jeg blev skudt ned.
heldigt, at du løb.